Placer den kviltede kant ret mod ret på det store taskestykke og nul det sammen. Så syr du det sammen med 1,5 cm, fordi det er det, som sømrummet er på tasken. Nu skal du sy dit sømrum, det som du lige har etableret, fast, og det gør du ved at folde dit sømrum opad, og så stikker du det fast til tasken med en sømfodsbredde.